Så lige nu er vi i Tjekkiet. Det er egentlig sådan et fint sted. Så vi kommer lige ned, fordi der er mange mennesker her. Så det her så bare lidt af det. Så dernede er der sådan en lille båd, altså shop. Der er en babypool. Jeg tror der er 2 babypools her. Og vi kan ikke komme igennem der. Okay, jeg ved ikke hvad jeg skal nu. Jo, vi kan over broen, så er der... Jeg ved ikke, om jeg tager det. Jeg skal stå og blive ud. Lukke den der. Nå. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der, okay? Så ikke give mig skylden, men det er sådan min view lige nu. Jeg sådan, den er lidt mere handicappet den. Jeg ved ikke, om jeg må gå her. Så hvad jeg gør det lige for det. Jeg skal nok bare skynde mig. Sådan der, det var der ingen, der så ud. Sådan. Okay, solen kommer lige ind. Sådan, her noget stranden. Ja. En god udsigt. Okay, der er styr der lige der. Men, sådan. Og så er sådan en anden vej. Så det er sådan en god udsigt, ikke? Fuck, det ser flot ud. Nå. Fuck det der. Men sådan, så... Okay, jeg holder lige for mig selv sådan. Hvorfor lader jeg bare så? Så der, lige der, det er en isbåd. Så vi er bare lige deroppe af det. Men der kan man få, hvad hedder det, soft ice. Chokolade, jordbær eller vanilje. Der er der en lille strandbar. Og så lige helt ud, og så har vi været. Og min far sidder lige derhen cirka. Så jeg tænker bare at gå op til ham igen nu. Har sådan gået fra der var min far var, og så vi var en hund om husene. Så jeg tænker bare at gå op til min far nu. Vi kan lige komme med sammen. Ja. Lige derinde. Der er en indoor-pool, og så er der også, man kan ikke helt se det så, men der er også, den er der også gamehal og, eller spillehal og, hvad hedder det, bowlingcenter. Det er egentlig ret fedt. Der kan man også se det lidt bedre, og vi er meget lorteting. Men ja. Så ja, der er egentlig ret mange ting at lave her. Så sådan, jeg kan få det fedt, det her kamera. Så har min far lige fået det hjem i dag. Eller ikke i dag, men så for noget tid siden, vi kan det hjem. Så i sommerferien, hvor jeg kan bare gå op der. Men det er altså min view lige nu. Jo, så fik jeg højt. Og så har jeg ikke med sådan. Nu kan man lige komme her. Der er der også med vandet.
Og så er der starten. Ah, der er 55. Der er vi helt.